Christoffer Poulsen, hvordan har humøret været i truppen her den seneste uges tid? Det har været rigtig godt. Det var en rigtig vigtig og god sejr for os at vinde på hjemmebane. Det var noget, vi havde set frem til, så stemningen har været rigtig fin i ugens løb. Nu venter Vendsyssel så i morgen fredag. Måske overraskende for nogen, er det også et tophold. Hvad er det, de er gode til? Ja, men altså, det er da et godt fodboldhold, synes jeg. Jeg synes, at han har formået at få nogle spillere op, der har noget kvalitet. Så blandet med dem, der var deroppe i forvejen, som der også havde kvalitet, så synes jeg faktisk, at det er et rigtig godt første divisionshold og fortjent, at de ligger der, hvor de ligger. Det er et godt hold. Nu venter så et regulært topopgør, nummer 1 mod nummer 2. Hvordan går I ind til den kamp? Ja, den går vi ind til ligesom alle mulige andre kampe, og det er for at vinde.